Den her serie er lavet i samarbejde med Fanix Hosting, fanixhosting.net. Løse folkens. Jeg er Benjamin. Det lyder altså som om... Oh! Nej. Jeg har ikke lukket den ind på nogen fucking værtslig måde. Den var nede i kælderen. I shit you fucking not. Den var nede. Vi skal have mere lys dernede, guys. Den har ikke ødelagt noget som helst andet end trappen. Vi skal have mere lys. Ja. Jeg synes altså, det er lidt sjov. Det er det også. hvordan fanden var det nu, jeg lavede den trappe her? Hvor er den sådan, der har det der er trap nu. Sådan der. Wow, den er fandme der smadret heroppe af, men... Ja, nej, men jeg skal nok... Nej, der var den trappe der. Hops, hops. Hops, hops, hops. Nu skal vi have snaps. Oh. You fix this. Yes, master. Yes, master. I will fix something else. Det der minecart-system der. Nå. Så skal jeg vel have gang i... Nå, nej, jeg var gang med at lave batterier, Brian. Batterier, Brian! Det var det, jeg skulle vise dig. Mine batterier. Det er det, du spurgte om. Batterier. Ja, hvordan vi kunne lære noget af alt det strøm der. Vi skal vel have nogle ordentlige motherfuckere, nogle batterier, så. Ordentlige motherfuckers. Jeg har haft mange af dem. Det kunne vi egentlig godt gøre over i dit hjørne her, hvis den var. Ja, fyld ud med det. Det der med, at vi snakker om, at vi ville godt bo for os selv, og så have en fælles strømpop. Fuck det shit, man. Vi bor her nu. Nu har vi lagt så meget fucking arbejde i det, så fuck det. Det er her, vi bor. Ah, house. Hvor jeg kan da bare bygge en sektion på et sted, hvor ja, vi kan bo. Ja, præcis. Få så en bitte, lejlighed. Ja, vi kan lave en bitte højhus til os. En bitte lejlighed. En bitte ære. Åh, kan du så ikke bygge et hotel ud af Diamond Blocks og Gold Blocks? Ja, der jo. Kan være en hel by ind i. Det gør jeg. Vi skaffer bare lige Diamond og Gold, så er det fint. Elektrum, LED og coils. Mere elektrum. Hvorfor er det lige, der kravler ned og kommer op rundt her? Det er sådan mere lys end en halv her, for når jeg lukker af, så... Ja. Det er det Edwards problematisk. Mere redstone, det har vi ovenpå. Har vi der? Give me redstone. Vi er nede på 22 stacks redstone. Vi skal lige passe lidt på. Kan vi lave... redstone lamps? Det kan vi godt. Fordi så skulle vi bare bruge dem, og så kan vi sætte dem ind imellem kisterækkerne i lagerrummet, så er der ingen lysproblemer. Det kunne man faktisk godt. Laver du dem, Potter, eller hvordan? Ja. Det giver mig lidt tid, så skal jeg lave dem. Ja, helt sikkert. Jeg er i gang med at lave batterier. Jeg har lavet 2 batterier allerede. Batterier. Men det kunne være, at vi snart skulle begynde at tænke på måske at bruge kælderen til noget andet. Hvorfor den her, den kører herovre? Fordi den ikke får lave. Hvorfor får den ikke lave? Fordi der mangler et fucking pipe. Det er det, jeg har. Det er derfor, jeg har et pipe ekstra i inventory. Åh, okay, det er cold coke. Hold da helt kæft, mand. De ja, jeg hedder altså Molle, men... Der er en af dem, der får lavere, fordi jeg mangler et fucking pipe. Nu kører de alle sammen igen. Nu får vi strøm. Måske derfor, den ikke fik så meget strøm, det er quarry der. Og vi har slet ikke strøm, kan jeg godt se, ja. De kører nu. De kører nu, de kører nu, de kører nu. Sådan en lagerhal, har den ikke gerne sådan en glas i loftet? Jo. Mm. Vi skal bruge en fandens masse glas. Jeg har en ret god idé her. Sæt quarryen over i ørkenen, hvor du ret meget sand. Eller bare sæt den til at polarise noget. Jeg har sat den til at polarise lidt, i hvert fald. Cobble, jeg kan lige sætte noget mere over. Men den skal lige have lavet det her jern først, det mangler, står vi altså og mangler. Yep.
Godt, nu har jeg lavet batterier. Vil I have noget imod, hvis vi flyttede altså alle sådan nogle maskiner, vi bruger hele tiden, væk fra kælderen? Nej. Vi kan bare sende dem med Tesseracts. Vi laver en et arbejdsstation. Workshop. Det kunne vi faktisk godt gøre hernede i lagerbygningen måske. Hvad kom det ind alligevel? Du ved, vi kan bare lave en det der plateau der. Ja, det der plateau der. Ja. Jamen lad mig lige prøve at gruble lidt over, hvordan jeg lige gør det her. Ja, ja, ja. Okay, så vi har 1, 2, 3 vinduer der, og så 1, 2, 3 vinduer her. Perfekt. Og så kan vi begynde at bruge kælderen til produktion af strøm og lagring af strøm. Ja, det lyder som en god idé. OK. OK, det lyder bare lige at få ned en... Alle tiders. Et andet sted til, hvor træet og sådan noget skal ind. Hold kæft, hvor ser der også bare rodet nu, det lort her. Charcoal, kan det blive til cold coke? Nej, nej, det skulle jeg. Jeg må flytte noget. Så er det ikke meget strøm, vi får der. Hva? Det er ikke så meget strøm, vi får. Nej, vi får 12 MJ højst. Det er ikke det helt store. Damn. Men! Jeg har lavet en del ingvar, og det var meningen, at det skal ingvar skulle bruges til nogle Mac Manage, men så kommer der nogle andre projekter frem, der lige skulle... hvis vi skal omrokere den kælder der, så... Det var fint nok. Vi kunne faktisk godt bruge det hus her i midten til Powerhouse. Hvis hele kælderen bliver brugt til produktion, ikke? Mm-hmm. Hele eller hvad hedder det, stuen bliver brugt til batterier. Ja. Og hele anden sal, eller første sal her, det er jo så, der har vi så vores, hvad hedder det, enchanting, og så kan vi sætte vores laser heroppe også. Laser? Kan, det der, vi kan bruge til at lave facades med, eller det der. Den ser lige sådan ud som enchanteren. Okay. Hvis vi flytter en tjeneren, hvis vi kan det. Der er en måde, vi kan gøre det på. Og Nick står midt i rummet. Okay, vi kan godt, vi kan sætte lidt sådan. Jeg har jo rykket den sådan ud i, ud i siden af rummet. Måske, vi behøver faktisk heller ikke den trap her, det er måske derfor, det er sådan for lidt om. Den der trap op til. Nå, nej, men det er jo kun til at komme op og sætte flere solar panels. Den bruger vi ikke, vi bruger, lige nu går vi ikke i hvert fald. Nå, så bare lukke lortet af deroppe. Det har jeg gjort, det har jeg gjort. Jeg skal bruge masser af glas. Jeg har sat noget over, men det tager bare lidt tid, fordi vi mangler strøm. Ja. Nå, hvilken side vil du have det der plateau i? Jeg kunne faktisk... Der var Mollegård. På den her side. Ja. Ja, der skal vi. Okay, jeg gør det. Der er noget galt her. Ja, det er det der. Det er fordi, den her række ikke skal være der. Ah, okay. Men det kan den jo godt, altså det gør jo ikke noget. Fuck, at det ikke bliver 100% OCD. Jamen, mit OCD går helt omkring. Nu holder du. Så kan man lave sådan nogle stolper ned. Hjørnet. Vi skal bruge noget lys nu. Fordi når natten falder på, så er vi fucked. Så spawner der så mange monster herinde. Er det tortus, vi er ude i? Bare lige ja, i første omgang. Så skal vi have Redstone Labs. Ja. Der er også noget, der hedder Wrath Lab, men der skal vi... Det er en længere proces, som de lyser 14 blokke ned eller andet. Helt sindssygt. Der skal vi bruge lidt iron. Jeg løber lige ned til tørten og henter nogle torches. Der mindes jeg, at vi har en hel kist fuldt. Det har vi også. Haps. Haps, haps, haps. Sorry, hvor er han? Så kan man også stå heroppe og se, udover. Det er det. Ah, hvis
så skal jeg bruge hvad? Den ligger der, den ligger der, så skal jeg bruge... Hvad jeg kunne få, hvis jeg gør sådan? Ej, jeg skal fucking ikke bruge så mange, hvad fanden laver jeg? Pissefuld, drenge. Pissefuld? Igen nu. Ja, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Kan det laves sådan, at jeg kan lægge ledninger bag maskinen? Må jeg... Nu lægger ledninger herinde på den her linje, ikke? Uh-huh. Og så maskinen bliver sat på den her. Så der faktisk reelt kun er fire, man kan gå på og hoppe. Så der er bare lige sådan en frækker der. Elvin, forstår du? Ja, så det lægger ledninger om bag, så man ikke kan se dem. Yes. Forstår du? Så det vil sige, hvis jeg lægger den der. Det er bare rigtig her, Brian. Åh, nice. Så der kan... Og så står den og lærer, hvad det strøm herinde, eller hvad? Ja, jeg sætter en testværk op herinde. Så vi flytter strømmen ned fra derned og herop, og så er der et batteri herop. Og der er, der er batterier dernede. Så det er det eneste batteri, der kommer til at være derop. Så vi er sikre på, at alle maskiner altid har strøm derop. Ja. Lækker, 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 lækker. Vi skal lækker, bruge lys nu. Jeg er i gang. Hvor er der kulde? Jeg er i gang. Jeg har tortus. Jeg har 64 kroner. Oh, der er det. Jeg er ved at putte 50 herinde. Ja, hvor... Må jeg få et par stykker? Jeg har kun 11 tilbage, men... Hernede, Brin. Jeg har 64. Hvad er der? Der. Hvor er det så, får du lige det med tilbage? Super. Åh, det begynder at se nice ud der, mand. Det er en kæmpe rum nu. Og jeg mindes tilbage til Factions-dagene. Mange lige der akrobat... Akrobat-tårnet. Sat, mand. 10 buckets har vi nu af det der Creosol-øjle. Det er ikke det hele store. Nå. Hvad var det, jeg var i gang med? I gik jo spawn herinde for satan. Ja, men vi kan lige så godt lukke af den, jeg skal... Ja, men jeg puttede bare lige fragler ind, for at de ikke skal spawne. De her Tesseracts, mand. Hvor fanden blev de af? Fuck det. Nu kastede jeg ned til dig. Ja, med det midt andet hen. Ja. Kan du brække dig i en eller anden kiste et sted? Ja, jeg brækker mig i en kiste. Nå. Det er godt, jeg kan tune dem sammen, synes. Tesseracts. Energy Tesseracts. Det var silver, lead og elektrum. Hvordan fanden fikser de det her? Det er da en skam, at de der lorte pumper, de skal stå her. Du kan bare... Når de der pumper? Ja. Flyt dem. Hvorhen kan jeg flytte dem? Lige meget. Prøv se her. Jeg er lidt nervøs for at begynde at pille ved det der, nemlig. Okay, er der nogen, der skal bruge strøm lige nu? Jamen, vi mangler jern. Jeg kunne tænke mig, hvis de bare kunne være her. To stacks, hvad? Hvis de kunne være her, hvor jeg har sat det her. Altså, jeg tænker lidt at flytte det hele. Og når jeg vil have lavet plads nu. Jamen nemlig. Giv mig lige... Altså, vi kan bare flytte dem ind bag ved væggen. Det vil ikke gøre mig noget som helst. Jamen, vil du ikke have dem herud, så vi kan pille ved dem? Jeg er sgu lige glad, altså. Jamen, giv mig lige to sekunder, så skal nok... Yes, yes, det er bare så væggen, den kommer til at se helt ud igen. Det, jamen, det gør den også. Super. Så er der ingen is på kolen. Eller omvendt. Jeg ved, at jeg har hovedet... Nej, jeg behøver ikke engang hovedet flere køer nu. Lyder det meget spændende. Ja, det er lækkert, kan jeg godt lide. Sådan der. Og så skal jeg fuck, har vi ikke flere enderpøl, eller hvad? Jeg er også sikker på, hvad vi har. Der er én enderpøl i den der diamond chest herop. Jeg har fundet 16. Nu skal jeg til gengæld bruge strøm. Du piller ikke noget? Godt nok. Der er stadig strøm. Jeg skal bare lige bruge... Jeg skal faktisk kun bruge 8. Egentlig bruge det. LOL, nej. Åh, fuck, jeg har allerede lavet dem jo. Okay. Det var de fire enderpøl spildt. Jamen, var det lige meget. Nå, jeg kan lige så godt begynde at pille de her maskiner fra, jo. Okay, det er gutter. Tiden er ved at være gået, jeg har en lille leg, vi skal lege. Hvad så? Nu har jeg lige sådan en scrapbox her, så synes jeg, vi skal åbne sådan en, inden vi siger farvel og tak for i dag. Scrapbox, hvad f*** er det? Så kan du få, så har du 0,1% chance for at få en diamant, for eksempel.
Skal vi lige... Ja, kom. Der kommer en... Fuck. Wow. Zombie, fucker. Kom. Hvordan den kom den ind? Det ved jeg ikke. Pas. Nå. Måske deroppe fra. Okay. Herude, herude i midten. To sekunder, jeg skal altså lige have lukket af her. Vi gider ikke, de der monster, de kommer ind hele tiden. Okay. Potter? Ja, jeg kigger. Værsgo. Og Brian. Nå, er vi en værd, eller hvad? Og Brian, værsgo. Så skal du bare kaste dem. Og så skal du bare højreklik på dem. 3, 2, 1. Jeg fik en wooden hoe. Det kan jeg også. Jeg fik et skilt! Jeg donerer mit, min wooden hoe til Sejlemanden. Åh, tak. Ja, det gør jeg også. Værsgo. Ja, og nu er tiden sådan set gået, gutter. Ja, selvfølgelig er den det. Så det var... Hold kæft, det var sjovt, hva'? Nu er der... Det var bare sjovt, ikke enig sted, ikke? Nå, lad os... Man kunne ikke lige se, at vi har fået en diamant eller et eller andet, hva'? Jamen, jeg har ikke lyst til at stoppe, fordi jeg har lige fået nogle idéer til, hvad ja. Jeg skal blive. En episode mere, en episode mere! Er du klar på det, Molle? Ja, det får vi lige se. Indtil næste gang, folkens. Hej, hej. Hej alle sammen nu. I dag, der vil jeg sige til jer, at jeg synes, I skal subscribe, og den der med forskningen er pæs over. Det er lige derhen. Jo. Men så vil jeg smutte igen. Ses.